Hvad så forkoder? I dag sidder vi herinde med Nicholas, den anden fucking narpik, og vi skal til at spille noget CSGO, mens vi snakker om de her, hvad hedder de nu? Guide by MS12. Ja, de er desværre stoppet på YouTube, ellers ville jeg have fået mere cancer af dem. Ja, heldigvis var. Nå, men vi skal til at kigge på deres kommentarer på deres video. Øj, mand, hvor det var kritisk der. Godt, lad os lige kigge på vores første kommentar her for i dag. Okay, jeg tjekker. Det er den første, der skriver af Peter Jørgensen. Fuck, den er lort, fuck ja, lort. Og det vil jeg give helt ret i. Der kommer lige et klip på videoen her. Yes, så vi så det der klip, ikke? Det var, ja, det er perfekt. Synes du ikke, Nico? Jo, men du lige give nogle shoutouts til den video nu. Jeg får fucking kendt, så er det. Yes. Nå, videre til vores anden kommentar for i dag. Det er Jørgen Jensen. Oh my god, fuck. Han siger, lort, fuck, den er lort, hvor hendes sanger var dum at se og høre på. Fuck, den er for ham mega lort, fuck i kampen. Og hvor der det eneste jeg ikke synes der er rigtigt, det er at jeg synes ikke lige at ja, det er jeg egentlig ikke. Det er bare bare det hele. Yes, ved du hvad, det ja. Måske det er alle som bare glemme. Ja, måske jeg det var glad for at jeg ikke kender dem. Jeg prøver, vi har et interview med en fra kanalen lige om lidt, det her. Fuck, det er en legende, mand. Nå, lad os lige skifte over til interviewet, ikke, Nico? Ja. Så kommer vi tilbage lige om lidt. Så vi ses lige om lidt. Yes. Må vi gerne filme og interviewe dig? Ja, må du godt filme din stemme? Ja, det må jeg gerne. Og billedet på Skype må jeg ikke med. Ja. Nej, okay. Lad os starte på det her. Først, du er med, du har været med til at lave Guide by MS, ikke? Jo. Yes. Hvad synes du? Hvordan føles det at lave så meget cancer? Ja, Nicolas, den kommer vi lige med lidt senere. Godt. Lad os lige starte på det første spørgsmål. Peter Jørgensen skal her. Fuck, den er lort. Fuck, jeg er lort. Altså, det er jo lidt sådan, det er jo sådan hate lige berettet efter jer, ikke? Altså, hvad har du at sige til det? Jeg har ikke særlig meget at sige til det, fordi at jeg har ikke den kanal mere, så jeg er fucking ligeglad. Så det du siger, det er, at alle dine fans, som bare skulle kommentere til dig, var ligeglade med dine fans? Altså, jeg tror ikke rigtig det er fejl, fordi at der var, så vidt jeg har været inde at se, så er der også en, der hedder Silja.dum. Nej, mellemrum. Så jeg tænker det er jo lidt, bare et sted hate på jer. Så det er sikkert sådan en, der hader mig. Så, okay, lad os lige gå videre til din næste fan, der har kommenteret på din video. Jørgen Jørgensen. Jørgen Jensen hedder ham her. Lort, fuck den er lort. Fuck den er lort. Hvor er hendes Sarah var dum at se at høre på. Dum at se og høre på. Fuck, den er mega lort, fuck. Den er bare mega lort. Fuck, I klamme. Ja, altså, en ting der. De kan godt hate på mig og Guide by MS, men jeg synes ikke, de skal gå ud over mine venner. Ja. De kan hate lige så meget på mig, som de vil, men de ikke hater på de andre. YouTube. Skriv bare på YouTube, taber. Altså, så må de skrive det. Altså, jeg har skrevet for YouTube for længst. De har vist bare ikke noget liv. Nå, der kommer dit foto op på kære, hvor de har 7 dislike. Ej, ja, nej. Jeg har liket den, så... Jeg har selv disliket den, så det er fint nok. Det hører de lige live fra fucking vores kanal. Yes, det var alt for vores interview. Ej, har du set det på? Yes, så er vi tilbage. Så vi så der for det der interview der. Det gik rigtig grusomt der. Hun havde selv dislike i sin egen video, ikke? Og hun var ligeglad med sine fans, ikke? Jamen, det er det, man kalder fucking cancer. Ved du hvad? Det synes jeg bare, vi skal give en klapper til. Her kommer der hele børn, så klapper. Ja, se, de var selv stolte af hende, ikke? Nå, så burde du også være. Ja, det synes jeg, vi fortjener at subscribe og et like fra dig af. Og så kunne du også godt finde ud af at kommentere, hvad du synes, der var mest cancer med dem. Yes. Nå, Husk at gå ind og dislike alle hendes videoer. Det er det rent cancer.
Og til alle jer derude, der laver vlogs med jeres venner, stop det. For det er rent cancer. Ja. Altså, vi kunne ikke have, at jeg får cancer, når jeg fucking kun er 13, ikke? Altså, det går jo ikke, vel? Nej. Eller Nicolas, altså, vi fortjener ikke at få cancer, vel? Ikke sådan noget der. Eller fucking Ebola, vel? Altså, det hører ingen steder hjemme, sådan noget der. Ja. Det skal bare væk fra YouTube. Ja, de burde lave nogle regler om det, ikke? Nå. Ja, jeg synes simpelthen, at det har været en fantastisk video i dag, og vi håber, I nåede vores første video på hele vores kanal her. Ej, det var faktisk hos anden, men yes. Yes. Og skal vi så ikke se, om vi er kommet op på 59 dislikes? Ja, det vil være så Kunne det ikke bare være pisse fedt? Ja, for vores fucking narhoveder. Ja, det vil være mega fedt. Ja, og hvis vi når 2 likes, ikke? Så lover jeg, at jeg nok skal gå hen og fucking give hende et booty-slap, lige hende der guide by MS, ikke? Yes, det skal nok ske. Så husk, like, subscribe, Ja, og så filmer jeg og det. så ses vi igen i næste video, hvor vi snakker om cancer. Ja. Hej. Ej.